Nu skal jeg prøve at lave figurer dobbelt så store og halvt så store. Men inden vi gør det, så vil jeg lige gøre GeoGebra her klar til, sådan at det er nemmere for mig at arbejde med figurer. Jeg skal ikke bruge mit koordinatsystem til noget. Så jeg går herop under trekant i en tegneblokken, og så trykker jeg på koordinatsystemet, så er det væk. Til gengæld så vil jeg gerne have mit gitter på. Så jeg trykker på gitteret her. Så har jeg gitteret på. Så vil jeg gerne have, at gitterstørrelsen, den er den samme hele tiden. Og det gør jeg ved, at jeg går op under tandhjulet. Så går jeg ind under tegneblok. Og så går jeg herop under, der hvor der står gitter. Klikker på gitter. Og så sætter jeg her, at afstanden, den skal være 1 og 1. Sådan. Så trykker jeg kryds. Så nu er mit gitter, man kunne ikke se, at der skete noget, men hvis nu man zoomer, så vil gitteret vil være det samme. Nå, en ting til mangler lige før jeg er klar, og det er, at det der med, der står A, B, C, D, det vil jeg gerne have, at der ikke er. Så det går jeg i under indstillinger, markat, ingen nye objekter. Nu tror jeg, at jeg er klar. Og jeg starter lige med at lave en figur, som jeg vil prøve at lave den figur, der er dobbelt så stor. Så jeg laver lige en polygon. Jeg tager en polygonværktøj. Og så klikker jeg lige rundt her. Den skal være 1 på den led. Og 3 på den led. Og læg lige mærke til, nå, jeg vil endelig gerne have den sat fast der i gitterpunktet. Det kan jeg lige få en løsning på. For hvis jeg går ind under indstillinger, fangpunkt og lås til gitter, så når jeg flytter på mine punkter, så er de låst fast til de der gitterpunkter. Det er lidt rart. Så får jeg lidt hjælp der. Nå, nu har jeg min figur her, og den vil jeg gerne lave dobbelt så stor. Så vi skal have den dobbelt på den der led. Der er den jo en lang, så hvis nu jeg tager min polygon her, det dobbelte af 1, det er 2. Så på den nedad her, der er den jo 1, 2, 3 lang, og det dobbelte af 3, det er 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådan der. Og så er det bare herover, og så er det herover. Så har jeg lavet min figur, der er dobbelt. Og GeoGebra hjælper mig jo en lille smule, så hvis lige jeg tager flytpilen her, så når jeg har den hen over her, så kan jeg se derovre af A, altså herover, at A den er en lang. Og så kan jeg lige sammenligne den med den der. Jamen den er to lang. Ja, det kan jeg også se her. Men jeg kunne også prøve der. Den er tre lang. Hvad med den, der svarer til der? Jamen, den er 6 lang. Så jeg kan også bruge den til at sammenligne det. Ikke? Jeg vil også prøve at lave en, der er halvt så stor. Så nu laver jeg lige min oprindelige figur. Eller den figur, jeg vil tage udgangspunkt i. Den laver jeg herover. Og jeg tror, jeg laver den sådan her. Som en trekant. Godt. Halvt så stor. Så den her linje herop, den er 1, 2, 3. 4, 5, 6 lang. Halvdelen af det, det må være 3. Sådan der. Og nedad her, 1, 2, 3, 4 lang. Halvdelen af det, det må være 2. Sådan. God fornøjelse.